bedste ret på SU, det er nok en eller anden form for wok, hvor man enten har et eller andet kød, noget kylling eventuelt, og så tager man nogle grøntsager og smider i, og så blander man noget kokosmælk, og så har man super nem og lækker aftensmad, der også er sund samtidig. I min madpakke, der er der faktisk ofte salat eller grøntsager eller sådan noget. Og nogle gange så er det også en hurtig løsning med en rugbrødsmad eller sådan noget. Men jeg kan godt lide at have et eller andet, der også er sundt og lækkert, så ofte så lader jeg salat at tage med.